Vi skal så snakke om lidt fedtindhold i chips. Og i det her forsøg, der er formålet, at vi skal undersøge det fedtindhold i chips ved at bruge et upolært opløsningsmiddel, der hedder pentan. Så er der først og fremmest lidt teori, der skal til for at forstå det her. Når vi snakker organisk kemi, så snakker vi karbonhydrider. Vi deler dem op i 3 grupper, henholdsvis alkaner, som er enkeltbindinger med 109 grader imellem sig, så de kan rotere. Så har vi alkener, som er dobbeltbindinger. De er så fastlåste og har 120 grader imellem sig. Og så har vi så alkyner, som også er fastlåste, og så også har 180 grader imellem sig. I organisk kemi, der anvender vi også zigzagformler, og det er kun i organisk kemi, vi anvender zigzagformler. Man har også nogle fysiske egenskaber om de her karbonhydrider. Jo længere en kæde vi har, jo højere vil kogepunktet og smeltepunktet være. Alkener, alkyner og alkaner har alle sammen fysiske egenskaber, og det kan fx være plastik, fedt, benzin, diesel. De er alle sammen karbonhydrider. I organisk kemi, der kan der ske en addition, som vi skal se her senere i forsøget. Ved en additionsreaktion lægges der noget til et organisk stof under sprængningen af den ene bindinger i en dobbeltbinding eller en trippelbinding. Altså i en addition, der bryder man en dobbeltbinding og tilføjer atomer til karbonhydrid. Så kan der også være en substitution. Ved en substitution udskiftes et atom eller en atomgruppe med et andet atom / atomgruppe. Og så har vi elimination, hvor her fjerner man et atom og danner en dobbeltbinding. Sidst men ikke mindst, så kan der også ske en forbrænding, og den kan være fuldstændig og ufuldstændig. Så har vi vores materialeliste og en forsøgsbeskrivelse. Her har vi så billede 1 og 2, hvor vi knuser i en morter ca. 12-13 gram chips. Derefter afvejes 10 gram knust chips, og herefter hældes de op i et tørt bæreglas. Så har vi billede 4 her. Der afvejes en ren konisk kolbe, og det noterer selvfølgelig vægten i tabel 2. Derefter hælder vi ca. 30 ml pentan op i måleglasset, og det foregår selvfølgelig under udsugning, da det er et meget giftigt stof. Så har vi billede 5, der hælder vi det afmålte pentan i bæreglasset med chipsene, ned i chipsene og det blandes og røres grundigt. Så er der billede 6 og 7, der filtrerer vi blandingen igennem et filter i en trakt over den koniske kolbe, man kan bruge kaffe- eller tefilter. Og så gentager vi forsøget igen med 40 ml pentan, som også filtreres ned i kolben. Og resten af chipsene placeres i stingskabet, da det igen er meget giftigt. Så er vi billede 8, der anbringer vi den koniske kolbe med den her opløsning af fedt i pentan i vandbadet under udsugning, og der hælder vi så kogende vand henover, men selvfølgelig ikke ned i selve blandingen. Og så på den måde vil olien inddampes, indtil der kun er en tykflydende olie tilbage. Så er der billede 9 her, hvor kolben den tørres og vejes med indhold selvfølgelig efter, at den er blevet så afkølet, at du kan tage den op. Så er der billede 10. Her skal vi så lave den her addition, jeg nævnte tidligere i teorien. Der tilsætter en smule dibrom-vand, som vores kemilærer Pernille har blandet til os. Det tilsætter vi til fedtet, og der rører vi rundt, og så i vores resultat har vi så noteret, om der sker et farveskift. Når forsøget er blandet, så hældes blandingen i affaldsdunken med organisk materiale, da det er organisk kemi, vi har med. Så har vi vores resultater, og vi har navnet på chipsen, fedtindhold på 100 gram, energiindhold på 100 gram, og den forventede masse af fedt i 10 gram chips og massen af chips. Og der har vi noteret vores resultater i tabellen. Så har vi en masse af den koniske kolbe, som er sat til 52,58 gram, masse af kolbe og fedtstof til 55,11 gram, og massen af fedtstoffen til 2,53 gram. Den beregnede masseprocent af fedt udgør således ca. 25%, og masseprocenten af fedt ifølge varedeklarationen udgør ca. 30%. Vi har nogle fejlkilder, som blandt andet er, at vi kunne have afvejet forkert, og at det er en selvblandet dibrom-vand, som vi har brugt. Beskrivelsen af olien plus dibrom før omrøring. Man kan se den brunlige dibrom nede i olien. Efter omrøring er der sket en additionsreaktion, og bromen reagerer med olien og bliver farveløs.